Hej, jeg vil i denne video give en introduktion til Analytics for mødelokaler i MyDesk. For at se jeres data, så skal I gå ind på Analytics mydesk.dk. Og her vil I have et punkt, der hedder Meeting Rooms. Så skal I vælge en periode, en lokation og eventuelle områder. Jeg har valgt Taastrup lokationen, og her kan jeg se i perioden fra 25.12. til 25.1. der har været 52 mødebookinger. Det er en relativt lille lokation, så derfor har der ikke været den store aktivitet. Samtidig er det også over i en juleperiode. Jeg kan også se, hvor mange af de her mødelokalbestillinger, der har en mødeforplejning inkluderet. Derudover så kan jeg se, hvordan er forbruget eller mødelokalerne brugt. Er der datoer, hvor der har været flere bookinger end andre? Jeg kan se, hvor lang tid varer det typiske møde, og hvor mange brugere, der gennemsnitligt er med til et møde. Jeg kan også se, hvor mange møder af dem, der bliver booket, eller hvor mange mødelokaler, der bliver booket. Ud af de møder, hvor mange bliver rent faktisk annulleret. Havde jeg sensorer på mødelokalerne, så vil jeg også kunne se, hvor mange mødelokaler er booket, uden at folk de møder op til dem. Hvilket også er rigtig, rigtig væsentligt, fordi hvis den procent er relativt lav, så vidner det om en dårlig mødekultur i virksomheden, hvor man booker mødelokaler uden nødvendigvis at møde op, hvilket ikke er helt atypisk. Scroller jeg lidt længere ned, så får jeg en visuel overblik over min lokation. Plantegningen, dem sørger vi jo for jer, så det ligner jeres kontor. Her er jeg på en lille testlokation. Men kører jeg over vores mødeboks her, jamen så vil jeg kunne se, hvor mange møder har der været afholdt i perioden, hvad er den gennemsnitlige mødetid, og hvor mange møder ofte op til møder i det her tilfælde mødeboksen. 1,25 personer i en mødeboks til 2 personer, det er relativt godt. Se en af de andre videoer, hvis du er interesseret i at høre mere om, hvad man kan i MyDesk Analytics, hvor jeg gennemgår desk booking, worktime og mødeforplejning analyse.